Christian Tavner igen i år har Christianshavns lokaludvalg sørget for et juletræ. Og lokaludvalget sørger også for, at juletræet det bliver tændt. Og det er på vegne af Christianshavns lokaludvalg, at jeg byder jer velkommen. Men hvad er Christianshavns lokaludvalg for noget? Og hvad laver vi? Vi er nedsat af kommunen. Vi er en forsamling på 23 mennesker, der bor her på Christianshavn, eller arbejder på Christianshavn. Og vi skal beskæftige os med alle de væsentlige spørgsmål her i bydelen. Og kommunen skal høre os om alle væsentlige forandringer her på havnen. Det er ikke altid, at kommunen lytter til vores anbefalinger eller forslag. Faktisk gør de som regel, hvad der passer dem. Men der er dog eksempler på, at vi efter mange års pres har fået det, vi gerne vil have. Blandt andet den hal, man er ved at bygge ude på Holmen, og som bliver færdig næste år i august måned. Når jeg siger, at det nogle gange godt kan betale sig at lægge pres på kommunen, så får I lejlighed til at gøre det, fordi kommunen er jo færd med at lave en forfærdelig rævekage. De vil nemlig nedlægge buslusen på Holmen, og det vil føre til en væsentlig øget trafik i Prinsessegade, som i forvejen jo er belastet nok, det ved vi alle sammen. Så vil kommunen lave nogle afbøde foranstaltninger, nogle chikaner for biler i Prinsessegade, men det vil formentlig føre til, at der bliver en vældig øget luftforurening af giftige emissioner, der bliver mere støj, og der bliver en hel masse stop and go af biler. Så det er spørgsmål, hvor meget det vil afbøde. Vi skal i Christianshavns lokaludvalg tage stilling til det her og protestere. Det vil vi. Vi protesterer mod den plan, og vi bliver ved. Vi bliver ved. Og inden den 10. december, der kan I også gøre en indsats for, at kommunen opgiver den vanvittige plan at nedlægge buslusen og gøre Prinsessegade endnu mere utålelig at være i. Så tænder vi træet. Og jeg vil bede jer alle sammen om at tænde nogle stjernekaster. Jeg håber, I har fået fat i nogle stjernekaster. Der er i hvert fald nogen, der går rundt og deler dem ud. På stjernetæpper lyser på, lyser på. Skal kalder vi til kirke på. Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand spilles dit op, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør ved den musik. Først skal træet vises, siden skal det spises. Så det startede med, at der var nogle brandmænd, de kom hen på vores skole. Og så fortalte de også, hvor lang tid, for eksempel, hvad de laver, hvilke ting, der de bliver udsat for hver dag, eller hver aften, hver nat, lige meget hvilke tidspunkter. Så de siger til os, at vi leder efter nogle ungdomsbrandmænd. Mm-hmm. Så de siger til folk, dem som vil, de skriver bare en ansøgning om, hvad de laver i deres fritid, og hvor aktive de og er. Og hvorfor de vil ind på sær. Og hvorfor, hvis det er. Så de vælger et par stykker. Så skriver du en god ansøgning, ja, så bliver du valgt. Og så efter du er blevet valgt, så et par dage, nogle uger efter, så bliver du taget hen til en speciel brandstation, som hedder dæmningen. Mm.
og der så er du på en skole. Det er ligesom brandmænd, det er bare, hvor man skal ud på en skole, og hvor man bliver undervist, hvor man skal være på et kursus i 11 uger. Og så derefter så bliver man færdiguddannet, hvor man skal være på praktik på en station. Hvis vi har klaret det godt, fået gode karakterer, tilbyder de os et job. Vi kan enten takke ja til jobbet, eller takke nej. Eller sige, ja, lad os lige vente og se det op. Og måske lidt se. Så hvis vi takker ja til jobbet, så gør vi det samme, så åbner vi bare flere gør. Muligheder. Okay. Op for os. Så har vi åbnet flere muligheder. Måske kan vi slukke for eksempel en brændende bygning herudefra. Men vi kommer ikke til at for eksempel komme ind i brændende bygninger. Det er lidt, der skal man have en speciel uddannelse okay. for det. Okay. Skal I være brandmænd, når I bliver store, eller? Ja, det skal jeg se. Jeg skal se til den tid, hvad der sker. Det kan godt være. Det kan godt pege op i hovedet, faktisk. Okay. Så jeg skal bare se, hvilke nogle muligheder jeg har. Ja, allerede her den efter skal vi lave en opvisning. Og hvor vi får diplomer, når vi sådan er helt 100% færdig uddannet brandmænd, ja. Færdig? Ja.